Jo, alle sammen, der har hun her, og i dag så er det den 3. december, og i dag så har vi lavet ME-opgaver, altså Machine Intelligence og lidt projekt. ME-opgaven handler omkring, hvordan man kunne bruge strategiprofiler til at beregne utilityen, og så sætte den op i et træ og finde maksimum minimum for dem, og derved prøve at finde ud af, hvad for en strategiprofil der er bedst, og hvad for nogle equilibrium, Nash equilibriums, der var i forhold til de forskellige strategiprofiler. Så, det var i hvert fald den ene ting. Ellers så har vi prøvet på i projektet lavet noget korrespondance, eller korrespondering, eller korrigering hedder det, mellem højre og venstre, når man skal gå til den side, og så er det mobilen, den bliver drejet rundt på den her måde, for eksempel. Det har vi prøvet at korrespondere for, eller korrigere for, hedder det. Korrigere. Og så faktisk i går, så var det, at der var sidste forelæsning i MI, og så er det jo også den sidste forelæsning for hele semesteret igennem. Så nu skal vi kun udelukkende arbejde fuld tid med, med projektet, så forhåbentlig kan vi blive færdige med den til tiden. Det har været lidt svært at finde de rigtige værdier og de rigtige måder at gøre det på, fordi der er meget forudsigelse, vi prøver på at lave, selvom, ja, der er meget forudsigelse, vi prøver på at lave, og det er lidt svært. Og vi prøver også at gøre den på den rigtige måde, fordi de tal, som vi gerne vil have, at den skal komme med, det virker ikke. Og det er bare mærkeligt, og vi skal prøve på at gøre sådan, at det virker i for paddlen, for den der paddle, der er for vores mobil. Ellers så faktisk har der også været AU-valg, hvor vi skulle stemme på i selve ligesom universitetet, hvem man gerne vil have som hvad det hedder, formand i bestyrelsen og i de forskellige organer, som de kaldes. Og så kan man snakke omkring, hvad de stod for og sådan noget der. Og ja, det var sådan set det, og det sjove faktisk ved AU-valget, at man kan stemme den over nettet. Det er ret smart på en måde. Men i hvert fald, det er rimelig smart, at man ikke behøver ligesom at tage et sæd og så sige, værsgo-agtigt. Men ja, man regnede jo med, at alle unge, de havde jo internet, så man kunne lige så bruge det i stedet for. Ellers så går det rimelig fint. Der er ikke så meget at snakke omkring ellers. Ellers så ses vi i hvert fald til næste gang. Pys!